Det er ikke Gaddafi i den. Jeg bliver altså lige nødt til at optage det her. Nej. Started recording. Kan man gøre det på Mumble? Ja. That's pretty good. Jeg sveder. Jeg sveder seriøst også fucking meget. Prøv at gætte, hvad Jeg sidder på min... Jeg sidder hedder også bare sved. Gutter, de har Freddy mellemkødet, og så har de... og så... Nico dræb ham. Hvorfor kan jeg ikke på Twitch? Hallo, Chris J. Jeg så våben. Kom nu, din fucking dumme tysker. Dennis. Nej, I fucking Yes. fremme. Godt. Nico. Ja. Sådan. De har A-side. Ja, hvorfor er I ikke så langt foran mig, mand? Jeg bliver nødt til at opdatere. Jeg kommer til at lukke Twitchen. Hvad laver den? Den hakker. Hakkelyk. Den kan ikke loade. Hvorfor loader den ikke? Det er online Jay, han kan nu. Yes! Speedy! Den gider ikke at loade Twitch. Jeg sværger den ikke gør. What? Nu kommer Fred mod verden. Er det Fred? Fred, for satan. Fuck, han er hurtig. Repeat i Fred. Du skulle have set runden, David. Det var sygt. Se, Nico, han lavede bare Deagle Ace, mand. Jeg svæver, det var det bedste tidspunkt, jeg startede med at optage på. Nej! Fred! Fred for satan. Fred, han går 2 save. Det er David, sådan der.